Godmorgen alle sammen. I dag der skal lørdag, og vi skal hygge. Jeg ved i hvert fald, at vi skal hjem til svigermor senere. Så lige nu, der skal jeg til at lave pandekager. Fordi det har vi lyst til. Og så skal jeg have noget te eller kaffe. Det finder jeg ud af hen ad vejen. Jeg er stadig i gang med at lave pandekager. Det har sådan cirka taget en halv time. Jeg har også lavet en stor portion. Fordi den opskrift, jeg har, det var kun til 8, så jeg har ganget op. Så jeg håber, der er nok pandekager. Og så mens jeg har lavet pandekager, så har Oliver været så sød at vaske lidt op. Så det har været rigtig, rigtig dejligt at få hjælp herude i køkkenet. Nu er klokken lidt over 1, og jeg har stadig nattøj på. Jeg skal til at lave frugtsalat, mens Oliver er nede og handle chips. Og så tror jeg også, at jeg skal til at komme i tøjet, fordi vi skal snart afsted. Vi skal hjem til svigermor, og så regner vi med, at vi skal grille. Men jeg ved ikke helt med det her vejr, hvad det er for et vejr. Om det er regnvejr, eller hvad det er for et vejr. Så det bliver meget hyggeligt. Jeg vil bare lige undskylde for, at jeg ikke har optaget så meget i dag. Der er ikke sket så meget, end at vi har set en serie, og så har vi spist frugtsalat. Og så har jeg lige ligget på sofaen i 10 minutter, fordi jeg havde sindssyge mavesmerter. Så det var super. Og så har min bror lige ringet og arrangeret noget med i morgen. Og hvad der sker i morgen, det fortæller jeg først i morgen, fordi det bliver så en fed oplevelse, både for mig og min søster og for Oliver selvfølgelig. Så det glæder vi os meget til. Og så har jeg lige fået skiftet tøj, som I nok kan se. Så det er jo meget godt, og vi skal afsted her om 20 minutter cirka, så det er jo meget dejligt at tage det med ro. Og lige nu sidder Oliver og spiller FIFA, så jeg tror bare, jeg skal slappe lidt af og måske være lidt kreativ. Det ved jeg ikke helt. Måske have noget kaffe. Det var faktisk meget godt ting, Lærke. Jeg skal have noget kaffe. Nu er klokken lidt i 4, og jeg er hos svigermor for at gøre klar til noget hygge. Så går vi klar med noget velkomstdrinks her og noget snack, tror jeg. Så jeg har tænkt mig at tage malingen af, og så skal vi have et eller Jeg vil slutte vloggen nu, fordi at nu skal vi til at se fodbold, og jeg ved ikke helt, hvornår jeg har fået optaget til jer. Så jeg tænker, at vi ses igen i morgen. Hej hej!